Velkommen til februar måneds nyhedsvideo. I dag skal vi sige tillykke til endnu en professor. Det er faktisk sådan, så Claus Henrik Nielsen, som er professor i Kolejlsvej, han har nu fået et fast professorat i medicinsk og oral immunologi. Mange gange tillykke med det. Det er rigtig fint gået. Vi er glade for det, Claus. Så vil vi fortælle, at vi får flere studerende og elever, end vi har fået tidligere. Der kommer flere studerende ud fra sygeplejerskolen, og det betyder, at vi bliver godt bemandet af studerende ude på vores sengeafsnit og ambulatorier på Klostrup og på Blegnomsvej. Så vi har besluttet, at vi skal fremover have studerende ude på vores ambulatorier på Hillerød og på Frederiksberg og på Gentofte. Så vi er ved at få uddannet kliniske vejledere til at tage den her opgave fremover. Yes, det er spændende. Så er det sådan, at der er lavet en ny vejledning omkring højdosis prednisolonbehandling. Den er lavet af det sundhedsfaglige råd i endokrinologi, men på basis af nogle forskningsresultater, som vi faktisk selv har været med til at fremskaffe. Den handler om, at hvis man får stor dosis binyrebarkhormon, så har man en øget risiko for at udvikle diabetes. Og det kræver, at vi sætter nogle tiltag i søen for at identificere den her diabetes. Og der bliver nedsat en arbejdsgruppe nu, som består af Sofine inden fra Blegnomsvej, som er afdelingslæge, af Ida, som er sygeplejerske her på Frederiksberg, hvor vi står, af Line, som er sygeplejerske her på Blegnomsvej, og Jens Lykkegaard, som er funktionsansvarlig overlæge på Klostrup. Så snart de er færdige med deres arbejde, så vil vi høre nærmere om, hvordan det skal implementeres. Og de bliver styret af Lotte fra vores kvalitetsteam, som sørger for, at vejledningen er klar til, at vi kan godkende den i ledelsesteamet her i slutningen af februar. Det bliver godt. Så er der månedens anerkendelse, og denne månedens anerkendelse går til vores personale på Gentofte, der har med artritklinikken at gøre. Igennem de sidste 2,5 år, der har personalet tværfagligt arbejdet med at se på, hvordan de kan forbedre artritklinikken derude, og har indhentet oplysninger på spørgeskemaer fra patienter i forhold til, hvad de kunne tænke sig. Og så sent som her i slutningen af januar, der blev der afholdt en workshop, med, hvor der var 14 patienter, der var inviteret ind, som blev styret af Ida, vores sygeplejerske ude på Gentofte. Så nu sidder arbejdsgruppen og skal finde svar på, hvordan at, vi kan gøre det endnu bedre, end vi gør det derude i forvejen. Så godt arbejde. Super patienter.